sammen, og... Velkommen til den her video. Vi vil gerne... Nej. Det her, vi hedder Gamernørderne. Hej, jeg Det hedder er- Christoffer. Og jeg hedder Karsten. Jeg hedder Karsten. Det er bekendt. Okay, men helt seriøst, jeg hedder rent faktisk Karsten. Så have det god fornøjelse. Okay, Chris. Hey, Karsten. Ja, jamen, så vent lidt for helvede. Har du sådan på dansk? Ja. Godt for helvede. Dun, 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 En dun. fed elefant. Dun, dun. Jeg prøver at ligne. Okay, tryk fucking X for helvede. Hov. Hey. Shut the fuck up. Okay. Han er noget nørd, ikke? Ja. Og i dag skal han sove hos mig. Ja, hold lige din kæft, Christoffer. Jeg faldt ned. Jeg stod på noget. Nej, fuck dig. I hvert fald. Det ved jeg altså. Ja. Han er et rigtig røvhul, og han ligner pæksvin. Den downloader ikke for helvede. Jo. Fuck nogle store pætter. Jeg kan ikke åbne en dør. Du skal fucking ikke gå. Trykker du på fucking på noget? Nej, det gjorde jeg Du ikke. skal bare ikke gå i seng. Du skal ud. Det er så røvhuller. Har en shotgun. Bare så ved. Og så, hey, prøv at trykke trækant. Det er så bitches. Jeg har også en shotgun. Det er et røvhul. Ja, han er... Fanden, Chris. Den må jeg hellere tage. Det smadrer roen. Ja. Skal du bare skyde? Undskyld. Nej, fuck dig, Chris. Det. Sådan der. Og så kører du bare. Og så kan jeg bare skyde. Ja. Fuck. Der er dyr. Fuck. Shit, noget lort. Mig killer nu. Christoffer helt for helvede. Christoffer helt seriøst. Ja. Hvad fanden laver du? Det er mig, Karsten, der taler her nu. Det er ikke tøren for nørderne. Så. Nu er det fandme Ego-bask. Er du en ego-tripper, eller hvad? Ja. Au for helvede. Okay, nu... Okay. Hvad fik vi ikke? Jamen, det er Karstens lillebror, der lægger stemmen nu. Så nu løber jeg en tur. Her kan høre nogen skid. Men der giver ikke en skid at være på tur. Det ved jeg ikke, men... Hvad fanden, Chris? Så må jeg ellers lige næsehorn. Shit, det er fucking... Et spørgsmål på fucking næsehorn, så for helvede. Nej! Nu klip dig stille. Jeg holder ind i kæft. Hey, dumme dig. Det gør du altså bare ikke på mig, vel? Ikke? Dumme dig. Undskyld, her. Hurtigt rejser vi. Tiden går hurtigt. Når man er gammel. Hold din kæft. Jeg må hellere snart dø. Ja, hold din kæft. Det betyder sådan min morfar. Okay. Jeg nåede så kinesisk mad. Jeg tror, det er det asiatiske fucking rammer. Hello, Chris, du har altså flere våben end kun de der to. Det ved du godt, ikke? Har jeg? Ja, yeah. Hvordan gør man det? Har du glemt alt på træerne? Okay, det er... Skal vi ikke sælge noget af det egentlig? Nej. Skal vi ikke? Nej, jeg kan godt lide de ting her. Se, jeg Hvad er har det her? Det er sådan nogle piller. Sådan nogle hashpiller. Det her, det kan vi godt sælge. Ja, sælg det for helvede. Hvad med den her hjelm? Ja, sælg den.
Jeg ser også en ødelagte figur, som jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge til. Hvad for en? Den der ødelagte figur. Den her? Ja. Fuck dig, Chris. Så går vi ud. Ja. Chris, kan du knap det? Jo. Kan du knap det? Dræbe med elefant eller sådan noget lort, ikke? Du kan dræbe med sådan en shotgun der, som noget kan få. Hvordan? Du skyder den for den bare i hovedet, ikke? Jamen, jeg kan ikke få et våben frem her. Jo, jamen det er også fordi, du er inden for civil område. Jeg kan heller ikke. Hvad fanden med det her civile område? Monto Costo. Så er det kraft, til. Nej, du kan også sådan en der gule en, som du kan flyve med der. Den tager jeg. Nej. Så skal du få den gå tilbage for helvede. Ja. Okay. Nej, Chris, det er ikke den vej, det er den anden vej. Hvor er den? Det er nu den anden vej. Deroppe, ikke? Nej, det er den anden. Nej, det er den anden vej. Den her. Nej. Ja. Okay. Nej, altså Chris, du skal ned der, længere ned. Du kan se den, hvis du går helt derned, kan du se. Og så skal du gå længere hen til venstre. Og så kan du se den. Længere hen til venstre for helvede. Så. Den er sej. Den skal jeg lige tage. Nej, jeg kan altså godt finde ud af at flyve sådan en. Ups. Brug wingshoot for helvede, nu dør du der med. Nu er det min tur. Ja. Hold lige. Nu skal jeg lige se, hvor pro jeg er til det. Men man skal prøve at dø, ikke? Ja, man skal. Du prøvede jo ikke at dø. Jo. Nej, du Jeg prøver at styre den ned. Nej, du gør. Jeg prøver at styre den ned. Du skal altså dræbe nogen. Fuck you, Yeti. Det her, det er fandme ikke et Yeti game. Du kan ikke se noget overhovedet. Den har varet i 8 minutter, Axel. Fuck you, Yeti. Du skød sgu da ikke noget. Det vil jeg. Prøv at skyde en mand. Nej, det er min! Nej. Lad være! Det er min! Hvad er det sindssygt røven? Det er goddamn for meget, det der. Hop ned! Det er snyd! Du skal hele skampen med for hende. Jeg kan høre nogen skyde. Falskab. Hey, Nej. nogen, der har noget så stort der. Så er det bare fat af mig. Shut up. Nej, jeg vil slet ikke. Som I ser, nu er jeg jo faktisk jagt efter nogle røvhuller. Altså sådan nogle der terrorister. Pølserister. Pølserister? Hvad gør du? Ja, det er jo nogen, der spiser for meget Hvad pølse. fanden er Vi det? hader pølserister, Vi Axel. kan ikke lide affald her på gaden. Nej, det kan vi nemlig ikke. Også dig. Nå, du har noget. Nå, Axel. Det er til gengæld. Hvad det er det eneste? Ja. Det var kraftigere med for meget. Lige ind i træet. Ikke, bande. Ej, Karsten. Ja, Du skal altså dræbe nogen. okay, men leder jeg efter sådan noget lort. Vi skal dræbe nogen. Ej, der var en under en. Var der?
kan også høre skud. Ja. Kommer jeg fra? Jeg tænker. Nå, det der. Ja. Shit, hvad laver de? De var klar. Kom så, venner. Shit, bitches. Så hjælp du dem. Hold mig. Jeg har en granatkaster, bitches. Shit. Hvis der er nogen fucking fisk derude, så er fucking nok her, mand. Oh, hvad sejt, baby. Hvor så ved du, hvis der er nogen fucking fisk? Hvad vil du, Hasker? Oh yeah. Axel, du må altså ikke være for så fræk. Ej, Axel, det er sådan et grimt navn. Han hedder jo Karsten. Ej, fuck, der sker noget. Der sker noget. Der er noget derovre. Axel. Jeg ved det. Axel. Ej, lort. Hvis det er noget legendarisk, så bliver jeg fucking træt. Fisk, jeg havde fisk. Er der fisk? Der var en fisk. Fisk. Jeg havde fisk. Det var en krokodille. Nu må jeg til land og bombardere den. Det var en krokodille. Nej, Ja, så var det en fisk. der er kun krokodiller, der skal være. Hvis du skal med længere tilbage til, man skal jo have hele skærmen med, ikke? Ja. Er det kun i træerne, der er krokodiller? Ja. Ej, hvor nederen. Er det et lort? Tager det virkelig så lang tid at lave den? Okay, vi bliver simpelthen. Vi er nødt til at komme tættere på. Okay. Er der ikke en båd? Nej, der er en båd der. Shit, du har spillet lang tid. Det er også dig, ikke? Hvad? Det er også dig. Hvor er den godt, den båd skal fucking nok. Lige om lidt, så skal vi altså afslutte. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Jeg tager ikke min iPad, bare den så bare så lidt. Hallo, Axel. Hvad så der, venner? Jeg holder et party. Jeg kan vi. Hvorfor fanden inviterede I ikke mig? Fucking gissel. Ej, du er sgu da. Du er mit fucking gissel. Hvad er det? Det er det. Jeg er granatkaster. Så dør jeg også selv. Nej, kom nu, bare gør det. Jamen, der er en lille en. Vi skal alligevel til at afslutte. Okay. Ses. Afslut.